passer sgu. Jeg kan ikke komme fra, uden at komme til at skræmme over det. Prøv at se den bule, der har en siden af døren. Jeg har været den der klippe den en gang. Ja. Nej. Men det er også, hvorfor skal de lave sådan en derovre? Det er et godt spørgsmål, det har jeg tit spekuleret på, for jeg har selv, når jeg kørte varebil, var ved at klippe den der en gang, jeg skulle rundt om. Jeg kan ikke se, hvad gavnen den gør der. Det kan jeg ikke lige herfra i hvert fald. Det gør heller ingenting. Hold! Der er en bil der! Der er en eller anden idiot, der vil ud.